Det kan kun gå galt. I bliver kigget om 5. Jamen, jeg sad og trykkede på The Mission's Ready, eller jeg troede, at jeg var The Mission's Ready. Fordi jeg var i bunden før. Jeg skulle lige gøre min tank rundt. Havne. Oh, det er værsinger, der er. Så er du en juggernaut. Så hvad skal jeg? Jamen, du er bare powerful i forhold til os. Vi har kun 50 HP, du har 300. Så det er jer mod mig, eller hvad? Ja. Ja. Mm. Du er en boss. Jeg troede, jeg kunne bounce den op på, det kunne du så ikke. Og jeg har fået et nyt våben. Static, er det godt, Kor? Ja, den er udmærket. Jeg er lidt glad. Ej, okay. Hvis du er virkelig grov. Mhm. Hvis du var en bolle, var du en grov bolle. Pass. Ja. Hvis du var en banan, ville du være en af dem, jeg ikke ville spise, fordi du var så glatten og mug. Okay, fed historie. Tag det ind. Okay, jeg tror, jeg overlever. Jeg kan ikke bare skyde. Come and get some, bitches! Okay, når du siger det på den måde, så æd min pixel. Nuka. Pixel. No, man. No, don't sip me. Byen op, byen. Nu vil jeg altså lige prøve noget her. Er du det? Nu har I snakket så meget om den. Jeg hvad er det for en? Om den virker. Den rammer ikke. Jeg tror ikke. Nå. Jeg tror ikke, du rammer. Nej. What? Hvordan skød den over? Jeg sad med linealer det Mener du det der? Ja! Fanden med trist. Det var lige ved siden af, så kunne jeg lige gøre den udnytte det. Hvorfor ligger der en lineal lige ved siden af din computer? Okay, ikke en lineal. Et stykke papir, som var lige, hvad der stærkt ud fra. Altså, jeg føler lidt, at... Det er en pizza-menu, okay? Christina ville gerne have pizza til aftensmad. Hun gad ikke lave mad, og det var hendes dag til at lave mad. Sådan tror jeg også, jeg vil være. Hver gang det er min dag til at lave mad. Nej. Kan du gå væk? Den skader mig. What? Vi har kun 50 HP. Slap af. Jeg giver meget damage. 31 er ikke meget. Undskyld, jeg dræbte dig så tidligt. Kæmpe meget. Så tidligt. Værsing, er du selv ved at dø? Værsing, du skal bare dø. Nu kommer jeg og hævner mine broder. Broder damage. Ups. Så irriterende slange, den vil jeg gå ned under jorden. Den der havde været crazy. Hvis jeg havde vidst, hvad den gjorde. Træde sådan. Kom så, B-man. Hvad er planen? Ej! Ja, der fik du da lige sippet en tap. Der er dobbelt damage. Skal jeg gå efter den? Nej, det kan jeg ikke. Jo, nej. Det kan næsten ikke betale noget. Nej. Han får så bare en stange til. Guffeluffe! Guffeluffe! Wait, hvad skadede du? 95. Og nu er han ude. Han er død lige meget, hvad der sker. Og selv, hvis han skulle... Han kan ikke tage spektrum. Nej, det er også det. Og jeg så er lige livet. Ej, men du skal bare give den fuld knald op på Kova. Hvilket holder du på, The Mission? Han er død. Må hellere lige finde linealen frem igen. Pizza-menuen. Jeg har lige bestilt nummer 3. En lille aftensnacker. Nej, jeg kan ikke. Nej! Pizza-menuen tager fast. Den tager fast i skærmen, og så begyndte den at sige... Og så gik jeg i panik, okay? Jeg tror, jeg rammer dig, Saki. Jeg er død, mand. Det fandt vi da også ud af. Pizza-menuen var min død. Wow. Du må ikke være sådan nedgørende i tid. Hvad har jeg gjort? Skal vi prøve en juggernaut igen? Ja. Men jeg ved altså ikke, hvordan man styrer, hvem der bliver hvad. Nej, men bare en af os bliver boss. Jamen, bossen var tydeligvis ikke Hugo. Oh, rolig. Det er rimelig offensivt, det der. Jeg synes, det var meget nederen sagt. Ja, jeg ved det godt. Hvad tænker du bliver kigget nu? Hvis jeg lige starter helt af. Der er ikke nogen grund til at histe op på den måde.
Det er mig. Nej. Jeg har fået et kongevåben. Nej, hvad fanden laver du, men du skal sgu da ikke nærme dig. Hvad har jeg? Jeg står fucking godt. Jeg tror, du dør. Static, hvad gør det? Oh my god, jeg har den her. Kobe har shanken. Hvorfor brugte du den? Earthquake. Ja, 30 fordelt på 3 personer. Jamen, jeg har kun 50 liv, dreng. Jeg har fået et nyt våben. Ja, men det var jo 30 fordelt på 3 personer. Ja, det er fint, ikke? Jeg ved ikke, hvordan jeg gør, men hvis I rammer så mig... Så hvad vi gør nu, så rammer vi bare Kora. Jamen, jeg offrer mig for fællesskab. Fedt. Altså, jeg gør ikke, for jeg rammer. Hver ting, du ramte engang. 50, sådan. Ja, okay. Jeg fortrød lidt mit valg i livet. Jeg troede, mit våben var bedre. Det var det ikke. Nu har vi... Den mission, du rammer mig ikke. Du sætter den i bjerget. Ja, du er nok ret. Hvad kan jeg gøre her? Hvad kan jeg gøre her? Hvad sigt efter værsinger. Du er død, god. Nej. Jo, du er færdig. Ikke hvis jeg gør det her mod ham. Nej, Kuba. Hvad? Du kan ikke bare rykke væk. Okay, jeg har flere muligheder her. Okay. Læg mig ud, så skal jeg nok vælge for dig. Jamen, jeg har valgt. Nå, okay. And this is going to be crazy. Og min død. Meget liv, han har kun mistet 49, han har allerede fået næste første kill, altså. Det er selvfølgelig ikke cool, jeg bare. Den er god, Saki. Ja. Der havde jeg ikke lige set, hvor meget vind der var i sidste runde, der ramte perfekt. Altså, hvis jeg var dig, The Mission, ikke? Og det er ikke for at presse dig. Men så ville jeg nok have gået efter en anden. Og vil du vide, hvorfor? Det ville han ikke. Du havde gået efter vindet til at starte med kort. Du skal du være med afsted og lyve. Du havde taget det jo ind, mens du havde chancen. Ja, selvfølgelig. Så havde du nakket ham. Altså, jeg må indrømme, jeg er bare fint tilfreds med, at jeg er hjulpeholdet på den måde, jeg er hjulpeholdet. Altså, ja, jeg har givet ham 73 i skade. Hvem skød lige ind i et sort? Jamen, det er fordi, jeg brugte den der dead weight, så tænkte jeg, så rammer den bare bum. Men så... Så skulle du have sigtet over det sorte hul. Nå. Jamen, jeg kender bare her meget våben. Hallo, okay. Altså, jeg vil faktisk sige, der er stor risiko for, at The Mission trækker sig sejrigt ud af det her opgør. Jamen, den er tabt, den her. Hvordan føles det at være død? Det er faktisk fint, ikke? Jeg rammer virkelig godt. What? Altså, The Mission, han må jo vide det. Han er jo tæt på at dø selv. Jeg troede faktisk, slaget var tabt, men jeg trækker min ord tilbage. Hvorfor er det, jeg ikke hører nogen smaskelyde? Fordi lige nu burde du sidde og æde din egen hat. Nå, det ved jeg ikke. The Mission, hvis du kører over, så kan du tage min våben. Okay, der var rimelig skrald, den der. Jeg synes, du skal da med sidde og hjælpe fjenden, bare fordi du... Nej, fordi han bruger flere... Han bliver tabt ansigt. Ja. Jeg sagde bare, at jeg ikke er vant til, at værsinger han rammer. Okay, ja. Perfekt, gå op i der. Okay. Borgerlig. Han rammer dig ikke, værsinger. Du skal ikke være bange. Jeg er ikke bange. Han rammer. du skulle nok være lidt bange. Men Saki, du har overtaget, du har altså 14 mere liv, end han har. Ja. Hvorfor er jeg så bange? Fordi det skal det ikke være, jeg tror på dig. Det er ikke sikker på, jeg selv gør. Hvor meget liv har du? Du har 29. Ja. Den er god. Han er faktisk rigtig god, den der sang. Ja, det var den. GG. Jamen altså, jeg troede på at sidde hele vejen igennem. Jamen altså, hvis det ikke havde været for jeres super gode runde, så havde den været super skrald. What? I var voldsomme. Så voldsomme, at vi tager en til. Ja, vi skal lige have bossen til at vinde. En sand Hugo. I skal lige trykke klar. Jeg skal lige finde ud af, hvad der skal op på der på min tank. Track. Jamen, kan man gøre det in-game? Nå, det kan man da også. Ja. Nå, er I klar? Jeg er bare klar. Det er mig igen, what? Ja, det er lidt uheldigt. Altså, jeg kunne godt tænke mig at prøve at blive det en dag. Ja. Det skal der ikke være. Hvorfor er det, jeg skal stå så fandens tæt på, når det er The Mission, der er det? Er du bange? Ja, jeg er sgu da pisse bange.
skal du ikke være. Nå, vil du være, så tager vi bare den her. Jeg skal nok være gentle her. Jeg kan godt lide den, når man er lidt... Okay, det kan godt være, at jeg ikke... Jeg føler ikke, at jeg kommer til at ramme på det her. Hvorfor men... er det egentlig, at spillet føler et kæmpe behov for, at der skal være en pil, der peger ned, hvor der står Jane out? Det er så man ikke er tvivl. Men det er man jo ikke. Jeg er et pis mig. Hvem det er mig. Det, der er joggernoten? Det er præcis. I don't joke. Det var en joke. Jeg kan godt sige som en æsel. Okay, det gør ondt det der. What the god. Mission dernede. Så kan du fucking lære det. Static, men okay, det var måske lige lovligt voldsomt. Skud helt op i luften, da der er mission ramt løvenbæk. Der er dobbelt damage. Jeg skal lige have min lineal frem her. Du kan ikke bruge linealen til en skid, når der er vind. Min lineal er ikke langt nok. Det er derfor, du skal have en pizza-katalog, ikke? Du ramte igen. Skade. Hvor sker der? Det er en sådan en der. Den tør vi ikke bruge. Den er ikke god, sagde jeg. Du bruger en målhed, ikke? Jo. Selvfølgelig gør jeg det. Okay. Please ikke dræbe mig, drenge. Du har 188 eller 84. Jeg graver ham længere og længere ned. Du kan ikke grave ham længere ned end bunden. Og nu op, Kova. For jeg er allerede. Han er allerede ramt bunden. Fuck nu af, mand. Apropos folk, der ramt bunden. Nej, kom nu. Nej, Kova. Ja, jeg har defense. Okay, ja. Hvad er det for defense? Det er fint. Det er bare super. Okay. Okay, jeg tager lidt et sats. Det kan godt være, at... Jeg dør sgu nok af det her. Sådan har jeg det også, at jeg kommer til at dræbe en eller anden The Mission. Men hvis jeg bare lige kan få fyret en granat ned under det skjold der... Ja, det vil være lækkert. Har du en granat? Jeg har en granat. Okay. Jeg er død, dreng. Jeg tror, hver sengen vil godt kunne få den vinkel der. Måske, hvis han ikke lige rammer det sorte hul. Ja, præcis. Bum, min granat. Bum. Jamen, det der tilkalder djævlen. Lad lige være, mand. Ja, Kova. Skide satanister, altså. Wow, slap nu af, mand. Det gider jeg ikke være med til det der. Det er sådan noget anti... Nu dør jeg. Ja, der er god, den der. For helvede, mand. Jeg får slet ikke lov til at lege med. Jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide det, du gør. What? Hvad skal den der lave, den der? Ja, jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide det. Okay. Jeg har kun 63. Lige. Ja, men jeg har ikke nogen gode våben, men jeg står dårligt. Hver ting, det bliver lige dig, der afgør den her. Med det sorte hul. Ja, men altså, det er lort, det her. I fremtiden, altså. Ej, det er pissegodt. Ja, den er god. Det er pissegodt. Hvordan kan det blive så godt? Hvis du nu har ramt double damage. Bjerde, det skal han bare op af bjerde, det skulle du ikke have sagt, Sange. Nå, jo, men det er fint, det der. Fordi så kan du bare skyde ned langs jorden. Okay, der var ikke... Det var en dårlig lineal, det der. Har du en roller, hvad jeg siger? Let's keep on rolling. Den kører frem lige ud, ikke? Jo, roller gør. Jo. Ja, jeg er klar. Jeg har roller. Okay, så bruger jeg nemlig Earthquake'en. Nej, dog. Bum! Bum! Earthquake kan heller ikke dræbe. Nej, men det kunne rolleren jo, Kova. Hold nu op, fordi du er død, mand. Hold. Hvad nu, mand? Jeg siger... Prøv at pisse på vores parade, du gør. Hvordan kan rolleren dræbe? Giver den ikke kun 20 skade? Hvem har trådt i din lavkage i dag, Marco? Han havde 29 liv. Min, jeg nåede den kan jo være Chris. Jamen, jeg tror, Earthquake er først til sidst. Er det ikke med det samme? Nej, jeg tror, det er til sidst. Jamen altså, hvordan er det så, han dør? Matematikken, it doesn't check out. Hvis det var et crit hit. Der står 10 skade. Please, ikke mig. Nå. Ja, tak. Sådan, Kova. Lad os ødelægge dig. Hvad jeg tænker, det er lidt lort, det der. Vent, og du spawner også med dit armor, eller hvad? Jeg ramte det. Hvad så? Fuck it, I'll just own it. Jeg er ude næste runde, dreng. Bare så klar. Ja, men det... Jo, måske jeg kan hjælpe dig med det her. Jeg aner ikke lige, hvad det er. Det er et våben, jeg lige har fået. Jeg håber ikke, jeg kommer til at nakke dig hver sikker. Lige meget hvad der sker, så skal det hele nok gå. Det var tæt på, at du ramte ham. Hvis han havde været en lidt dårligere Spider-Man og siddet lidt længere nede. Hvis han nu var smart, så gik han efter The Mission i stedet der.
Fucking pussy coat. Starter der også bare latterligt godt. Og der står lige bag et bjerg, så vi ikke kan ramme dig imens og sådan noget. Hvorfor skyder det mission over mod Saki? Det gør han heller ikke. Det gør jeg ikke. Ja, det gør du på min skærm. Nej, mig er det mission via Podils. Jeg aner ikke, hvad den her gør med, den er ny. Deathweight? Nej, Deathweight. Skal have 25. Det er også det. Nej, okay, hvorfor kunne det ikke have været lige af den, altså? Okay, nu må jeg ender, når den bruger den der, men bum. Og så finder den, ja. Double damage, har du et eller andet, der bouncer damage helt vildt og voldsomt, sådan der? Hvis du havde haft din dødvægt nu, så havde den faktisk været rigtig god, for så havde den ramt både double damage og mig. Godt, jeg har en dødvægt. Jeg har en dødvægt. Okay, men skal vi begge to bruge den? Det gør vi. Ja. Så er en af os, der rammer den. Ja, det er mission. Jeg rammer ikke det der double damage der. Jo, men I skal jo bare ramme den oppe. What? Double damage. Okay. Oh. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor min gik op af. Ej, det er det jo lort. Oh, fuck. Nå, no, det har du, 160. Nå, det er ikke godt det her. Nå, vil du ikke bruge bare den her. Nå, nej. Okay, okay. Så kommer hans OP-våben, hvor han ikke engang skal sigte. Så er det svært at vinde, hva? Nu kommer undskyldningerne, hva, drenge? Fedt spil. Hester ned, Bondi. Okay, skal jeg tage bare satset og håbe på det her godt? Double damage, hvis du rammer dig selv nu, så er det rigtig dumt. Jeg vil da ramme double damage, så sidde ned i den der bark, og så op på den der, og så Bondi og rydde på dig. Ja. Nu bliver jeg nødt til at spørge dig noget. Hvordan synes du, det gik? Dårligt. Jamen, har du nogen våben, hvor du rent faktisk skal sigte? Det skulle jeg da der. Ja, nej. Trillede da ikke halvdelen af vejen. Det var da ikke halvdelen af vejen. Okay, så tager jeg et våben, hvor jeg skal sigte nu, okay? Ja, så har du en sniper, eller så du bare lige har indstillet og... Og fine-tunet. Okay. Altså... Hvad prøver hver ting nu for noget? Propagandafis. Jeg er klar. Altså, jeg har aldrig gjort noget, men alligevel så bliver jeg bare stemplet som jeg ved ikke hvad, altså. Kan nok lade være. Altså, det eneste, jeg har udtalt mig kritisk omkring, det er Jylland. Asaki, trykker du klar? Ellers bliver du kækket. Nej, jeg er i gang med at få upgradet ting og sager. Og så skal jeg lige nå at upgrade mine ting. Okay, du er blevet smidt ud nu. Så der var vi 9 af. Man kan også reset sine upgrades på sin tank, hvis man skulle have lyst til. Du kan gøre det en gang om ugen, så kan du placere dem. Det er godt at have en del i track, har jeg lavet mig fortælle. Men hvad? Er der stats i din... Ja, du kan opgradere din tank, det er jo sådan, vi får armor. Nå, det ved jeg. Bare spille out of box. Okay, jeg regner lidt med dø. Så, det er så det, du hentes. At så du spare ned? Og bang. Ja, men det satte jeg. Nu har jeg lige fundet linealen frem her. No way I can miss. Er det en Glock? Det er seriøst idiotisk at bruge en Glock. Ah, du kan ikke komme med. Du er tvunget til at blive det der. Lå. Okay, hvad har jeg på dem dog? Okay, jeg tror lidt, den der kommer til at ramme mig selv, hvilket er lidt uheldigt, men... Nej. Og den var god, drenge. Teamwork. Ja. Yeah. Det var I gode til. Kan jeg ikke bare... Jamen, jeg overlever ikke nu. Jo, du gør. Han kan ikke ramme. Okay, det er så ydmygende at blive dræbt af en Glock. men jeg kan jo ikke flytte på. Nej. Rigtig nok. Okay. Igen? Overskud går til nye mål. Du må godt lige ramme, så vi vinder. Ja, jeg ved det godt. Jeg bør tage mig sammen. Jeg ved ikke, hvad den gør, den her, men nu prøver vi den. Nå, okay. Hvorfor skal der være så mange forhindringer på min vej? Oh. Jeg rammer rimelig godt, drenge. Skader den 30, okay. Oh. Du kan få liv? Ja. Yeah. Jeg har fået liv, men... Jamen, du kan få armor. Du får armor, at man får ikke liv, faktisk. Ja.
Bare rundt. Har den slange, den der? Kan jeg styre den der slange der? Nej. Jeg er lige ved på vej væk fra mig. Jeg har samme problem. Er det ikke mere folk, der er på vej væk fra dit liv? Nej. Jeg lavede en fin lille pirouette. Men hvad? Hvordan brugte... Nå, er det vores tur igen? Ja. Ja, det er ja. Ja, okay. Jamen, jeg fangede det også. Hvorfor bruger jeg en roller? Øj, den var god. Den var rigtig god. Ej, okay. Det var den så ikke. Jeg troede lige, du fik lavet det der, den der bule det rigtige sted. Men AKV. Den var ikke rigtig god, den der. Nej, det var den ikke. Der er ikke rigtig noget her, der går efter... Au. Så meget damage gav det, der heller ikke. For hey! Helvede. What? Go! Lige hvad jeg havde brug for. Jeg havde brug for en lille pause. Så kan du fucking lære det. Du kan ikke ramme nogen af os. Åh, han kan faktisk godt ramme mig. Nå. Okay, det kan du så ikke. Du kan ikke ramme nogen af os. Hvad, jeg rammer selv? Ej, okay. What? Livet er da også uretfærdigt. Oh, et sort hul, man. Okay. Nå, vi prøver. Okay, vi prøver ikke igen. Pups, undskyld. Please suck on et sort hul. Ej. Så... Gav der meget skade damage'en? Nej, det tror jeg ikke. Jeg har ikke rigtig mistet mere liv. Ja, okay, men så tror jeg ikke, jeg gav dig skade. Jeg mistede lidt der dog. Ja, det var ikke mig. Ikke den her gang. Okay, den her, den kan dræbe ham, hvis vi er rigtig heldige. Nej! What? Nej! Den gav kun 26. Nå, okay. Kobra er min slange, jo. Det er beklageligt. Men nu er det bare grenade-streng. Jamen, dem har vi ikke nogen af. Dem har vi ikke nogen af. Men jeg har til gengæld noget andet guf. Jeg har også noget andet guf. Jeg ved ikke, hvorfor det skulle siges guf. Lort! Ja, vi har ham den her gang. Hvis jeg ikke spawner noget foran, så ja, har det er selvfølgelig ikke. Så han død. Helt død. Og spawner dog. Og så får I den der liv, motherfuckers. Oh, har du en deadweight? Nej. Ja, okay. Eller har jeg? Nej. Nej, den skulle ikke hoppe derop. Jo. Nej. Jo. Nej. Jeg skal blive dernede og bare bounce og knock ham. Så. Tyvsplit. Åh, det er faktisk lige gået op for mig, at jeg kunne have taget det her liv. Scheisse, man. Jetpack. Har du fucking jetpack, lille svin? Ja, den. Jeg kan ikke finde ud af at bruge den. Oh no, don't banana me. 45 skade med bananen. Alle andre kan ramme bananen end mig. Hvad sker der? Det er fordi, det er vi har været der. Jeg rammer med bananen der. To liv. Bananen, jeg kan kun 21 skade, åbenbart. God sving på, altså. Nå, skal vi prøve en til? Jeg fik en palme. Den er ikke særlig god. Okay, ja, det er så ikke fedt. Det er ufedt. Jamen altså, jeg bliver nødt til ligesom at... Og ligesom... Jeg har fået ikke mit liv. Jamen, jeg bliver nødt til at briste din illusion. Men jeg har tænkt, at du bliver kicket. Tror ikke på. Call in the bluff. Øj, nøj. Sakilicious. Ej, jeg vil i helvede. Altså. Nej, jeg kan ikke komme ud. Det er virkelig et lortemap, det her. Sakilicious. Tak, jeg jogger nutten. Jogger nutten. Tak, jeg jogger nuttet. Tak, hvordan siger en joggernut? Den er jeg altså ikke fan af, Saki. Åh, den siger 34, men har du ikke kun 50 liv? Jo. Men jeg havde jo også lige noget armor. Der havde jeg 12. Selvfølgelig har du det. Jeg havde 12 armor, så det er ikke fordi det var vanvittigt. Værsinger? Værsting? Jeg ved jo ikke, altså... Hele det her udvalg, hvad skal man dog vælge?
Du skal ikke føre den op i portalen og give den ned hovedet på mig i hvert fald. Det ville være rigtig rart at stå. Blup! Okay. Og så forsvandt den. Okay, så er der nogen, der også har en lynlås, så er gider du lade være? Nej, det vil jeg faktisk ikke. Åh, please overlev. Nej! Hey. Det sagde med gusten, jeg har virkelig skrællet ting her. Jamen altså, vi har jo tabt det. Hver eneste gang du dør, så er vi bare tabt på automatik. Hvorfor siger du vi, når det er dig, vi? Hvorfor er det mig og værsinger jo? Jo, men... Ja, men jeg føler stadig, jeg er en del af vi også, selvom jeg har The Big Boss. The Big Boss. Du big er ikke... Du er den eneste, du er. Det er du er nuttet, ikke? Du er jogger nut. Jogger nuttet? Mega jogger nuttet. Den er god. Den... Så... Se, det er det, jeg siger. Dejlig flat, der hvor Saki er. Så kan vi lægge en granat meget nemt. Nå, okay, nu brygger han til mig. Mission kan jeg... Hvad kan jeg gøre mod dig? Ikke noget, Sting. Det håber altså, jeg vil jo rigtig altså, gerne. Jeg kan gøre det her, men jeg tror også, det er det op for mig selv. Men... Du ved, jeg er mere liv end dig-agtig. Okay. Nu bliver det sådan lidt problematisk, fordi Værsinger, han overvejer virkelig sin bog. Nej! Okay. Det trækker jeg tilbage. Okay, hvis vi havde stået det. Der, så havde vi været døde. Det var jo kalkuleret, at I ikke gjorde. Det er fordi, vi er døde. Okay, skal jeg også lige tage en sniper-kort lige vise, at jeg også skal ramme på en det... afstand, jeg slet ikke har prøvet at skyde på før? Jamen, den er ikke så god, fordi der er et sort hul. Jo, man skyder skal... over, tænker jeg. Jamen, det er dumt. Jamen, det... Men du prøver, du bare. Nej, jeg gør det ikke. Du har ikke rigtig noget at miste. Nej, niks. Den tigger nu. Miau. Det var ikke dum. Men det var heller ikke god. Præcis den lyd, det også siger i virkeligheden, når man kommer forbi et sort hul. Jeg tror altså, du skyder. Ej. Og den rammer. Ikke. Hey. Tag lige double damage. Du tør ikke. Åh, jeg er noob. Yeah. Ja. Okay. Der er sgu mere fart på. Men Værsinger, hvorfor er det egentlig, du altid laver sådan flade skud i stedet for sådan høje? Flade skud er nemmere at ramme med. Nej, det synes jeg ikke. Okay. Det er bedre. Nej! Tak fordi du lige fortæller ham og giver ham det gode råd der. Det har virket. Nå, altså... Nej, jeg ved hvad. Det er lige meget, hvad jeg gør og siger. Altså, så er det forkert. Det var rigtigt, det der. Ah, men altså... Big boss! Tak i det jogger-nuttet vand. Ja, tak. Og jeg er utilfreds. Jeg får en hoverball. Jeg er stærkt utilfreds. Skal vi tage en sidste? Ja. Yeah. Jeg vil gerne prøve at være juggernaut igen. The mission. Jeg bliver kigget. Nice. Prøv at se, hvor meget rank jeg har mistet af det her, jo. Det er jo lige meget. Jeg står et rigtig dårligt sted. Det gør jeg ikke længere. Ja, det var skidt, det der. Har jeg et godt våben, jeg kan dræbe Saki med? Det er bare, det er rart, det der med, at man stod tæt på en før-agtig. Nu står jeg bare her og hygger. Ja, du har jo god udsigt til os alle tre. Ja, det har Men jeg. Men vi har også god udsigt til dig. Det er det, jeg er bange for. Fuck off. Ja, okay, godt. Det var ikke så slemt. Ramt jeg? What? Det, det var ikke så slemt. Det rammer simpelthen ikke. Okay, sniper man. Jeg ved ikke, hvad den her gør, men okay. Nope. Okay, det var lidt langt, eller? Ups, undskyld. Hey. Det var god. Nej. Jo, den var god. Nej, der var rip, der missede sparke. Jeg står et rimelig udsat sted nu. Nej, det er godt. Så teleporter han, hvis han bor at ramme mig. Ja, det vil jeg da gerne. Hvorfor? Så kommer han tættere på os. Det er lort. Det er så jeg bedre kan se dig. Sejt. Men vil jeg ikke det? Er det ikke godt? Jo, du kan da prøve. Du har ikke noget at miste. Nej, Saki, ikke hæv. Det er godt, det her. Hvad har jeg?
Hvad? Jeg prøver det her. Ja. Bare nuke og score. Ja. Ej, der, jeg skød den for langt, den der. Der var skidt det der. Nu får jeg et gratis kill på mig. Alle kills er gratis. Så længe man tror på det. Nej, jeg lavede samme fejl som sidst. Nå, okay. Lad os se. Jeg ved ikke, om det her virker, men okay. Ah, den er god. Mit virker slet ikke. Ah, det var teamwork, det der. Oh, den gjorde naller. Ja, 6 damage. Altså, hvad kan jeg sige? Jeg fik lige XP for skillshot gennem det sorte hul. Sej, du skal ikke bruge den der til at bounce over på mig. Nej, jeg skyder den bare lige lidt op af. Jeg håber på, at jeg rammer mig selv lige i hovedet. Jeg har bare ikke rigtig lige våbenet, som kommer til at nakke dig. Jeg tror, du har våbenet. Du ved bare ikke, at det er godt. Nej. Ja. Altså, jeg har noget, hvor vi kan tage en chance. Skal vi lolle lidt damage? Jeg har bare én chance. Jeg er klar til at lolle. Okay, så ind i den der lolle. Trickshot! Nej, hvorfor er det, jeg skal være så uheldig? Simpelthen. Jeg skal bruge en granat eller et andet, tror jeg. Til lige at uslippe. Det er det, jeg prøver i hvert fald. Ja. Okay. Ja, den er tabt. Det var godt, det der vi lavede, Dimish. Yep. Jeg ville have ventet med den her, indtil jeg havde en... indtil der var en double damage, men nu... Ja, men det var sådan en... Den havde ramt anyway. Jeg prøver noget sjovt nu. Er klar, drenge? Nu rammer jeg ham. Au. Sorry. Au. Yeah! Jeg dræbte mig selv. Jokkanuttet blev knap så nuttet. Jokkanuttets liv, det blev afsluttet. Han blev nuttet i stedet. Og vi begge så MVP'er. Nej, okay. MVP'er! Jokkanuttet blev afsluttet.